Hallo, det er Comgene her, og velkommen tilbage til endnu et mega fedt afsnit af Horizon Zero Dawn, hvor jeg håber, at jeres dag er mindst lige så fed som min er. For min er der rigtig, rigtig god. For sgu da ikke med det. Vi er i gang med de prøver, som vil gøre mig til en del af stammen, og de elsker mig og glæder mig super meget. Ja, de glæder sig super meget til at få lov til at være en del af stammen, tydeligvis. Selvom de prøver at gøre livet en lille smule svært for mig. Hvad så? Dead last, girl. Might as well walk from here. Boss will win, Urvala. But you'll be made a brave so long as you finish. Oh, now. That's an old trail. Two died on it last year. It's falling apart. Better dead last than dead altogether. Whoa, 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 whoa! My old mother, are you crazy? You're gonna kill yourself! It doesn't get any easier! You're insane to go that way! All right. Vi tager selvfølgelig den svære vej. Det er klart. Jeg forestiller mig, at det her bliver super nemt. Indtil videre har det været... Okay, jeg skal måske lige se, hvad der sker. Okay, lige meget. Okay, lad os prøve at tage træstammen den her gang. Og ikke bare vælte ud over alt muligt. Løb nu, dame. Faster. Jeg kan ikke se, hvor jeg skal hen, jo. Jeg hopper bare opad. Jeg kan ikke... Ja, jeg kunne selvfølgelig bare kigge opad. Alright. Jeg skal højere op. Jeg tror, vi skal højere. Skal vi ikke? Vi er en anden bum. Vi er enige. Ja. Det hedder ikke. Jeg hedder Aloy, din idiot. Du kan kalde mig frøken Aloy. Hvorfor det? Hvad skal vi så her? Kravl ned. Det er ikke kravl ned, det der. Hun gør Harrison Ford stolt. Okay, jeg har lidt svært ved at spurte, fordi hver gang jeg skal holde den her L2 inden for at spurte, så glider min tommelfinger langsomt hen over den sidste, så ryger den af. Det er lidt irriterende, men jeg er nok bare ikke vant til at spille PlayStation. Jeg er ikke helt med. Har vi hentet dem, eller er vi foran, eller bagud? Hvordan skal det nu? Ja, i hvert fald de sidste 2 timer. Og robotbro. Jeg elsker det. Jeg glæder mig i hvert fald til at finde ud af noget mere om historien, der ligger bag det, eller den her lore, der er i den her verden. Indtil videre er vi ikke blevet præsenteret for så meget, men jeg synes, det virker super interessant, og det er lige sådan noget, jeg elsker. Alright. Vi skal ned herover. Løb på det forladte stridsjægerspor. Det er det, vi gør. I'm gonna do it! An outcast? Win the proving? Never. For she is a brave now. You did it. As are you all. So long as you put your trophy on the altar. But it is Aloy. Once outcast, and now brave. Who is first among them? Keep them pinned down till the others arrive. We can't stay here. That's the way out. But we won't make it under fire. They can't shoot if they're dead. Keep them busy. I'll find an angle. Bast! Are you with us? I'm with you! Let's go. Now! Kill the defilers! Okay, nu har vi lige pludselig en lidt anden situation her, synes jeg. Too many of them! We can't win! Au. Jeg tror ikke bare, jeg skal tæt på dem. Lad os prøve at komme tæt på dem. Ses! Jeg skal herop! Sådan! Der! I got this!
Hov, hallo! Okay. Au, der er flere! Det er så svært at ramme! Okay, der var lige face. Åh, oh, vi gjorde det. Tror jeg. Hallo, jeg skal lute de andre, mand. Quick, run for the slip wire. Kill them all. No witnesses, no survivors. Okay, de andre må sige at være rimelig useless. Dræb angriberne. Har du set, hvor mange der er? Okay, hvor bliver det? Der! Get strike, boy! Og dig også. Okay, jeg er næsten død, jo. Ah! Sådan der. Sådan der. Easy peasy. Vi skal have medicinbus. Au! Okay, vi venter med medicinbussen til senere. Åh, så er det! Hvad snakker om? Too many of them. Jeg flækker dem jo bare. Okay, hvor er der flere? Ingen ammunition! Okay, det der. Så kan vi ikke gøre sådan her? Flame arrows. Okay, det blev der ikke noget af. Okay, lad os vente med flame arrows. Vi skal lige have sådan der. Jeg skal... Get tracked, boy! Åh, åh, åh. Kill the defilers. It's a kill. Sådan der. I'm gonna kill you all, mates. Au. Okay. Okay, sådan der. Hvor er de henne? Hvor er de henne? Der. We can't win. Har de set mig? Sådan der. Alright. Jeg har brug for stof. Sådan der. Hvor er der flere henne? Er der nogen herovre? Jeg kommer! Oh god. Jeg kommer og redder dig, Bas. Du kan jo ingenting selv. Sådan. Mit kill. Jeg looter. Sådan der. Nu loot dit eget kill. Okay, det er lidt unfair, vil jeg sige. Kan vi ikke lave nogle flere pile egentlig? Det er... Fremstil... opgradering af postergen. Kan jeg ikke lave dem, eller? Okay, det kan jeg måske ikke. Alright, jeg tror... Vi skal dræbe flere angriber. Jeg tror, vi kunne stikke af nu. Okay, det var dumt. Dyk! Sådan der. Okay, jeg skal blive bedre til at dodge. Stop med det der! Hvad er det? Sådan der. Okay, we need den her. Og dig. Okay, kan vi få den der? Hedder med deres tur. Jeg kan ikke ramme noget som helst med den der. Hvor er der flere? Du har nået niveau et eller andet. Super. Vil du have en af? Ses! Åh, er der flere eller? Gennemsøg den fjendtlige leder. Alright, hvor er han henne?
It all. Then to your task. As you command. Is dying. To take her there is blasphemy. She should be near her mother. Det var fucking vanvittigt. Det her, det er ikke bare det fedeste spil i 2017. Det er også den bedste film i 2017. Oh. Jeg er mega psyched på det her spil endnu. Okay, led efter dit fokus. Det kan være, jeg skulle bruge det fokus noget mere egentlig, når jeg spiller, fordi... Det ved jeg ikke. Jeg har ikke rigtig brugt så meget nu. Det er smart med de der maskiner, så jeg kan se, hvor de går hen og sådan noget. Men jeg ved ikke, om det ville have givet mening at bruge i en kamp før. My clothes. Good. But where's my focus? It's here. Okay. Wait. Am I inside the sacred mountain? But only matriarchs are allowed inside. Find mit udstyr. I need my equipment, mains. Det der var nogle flere. Se, er der noget map på hende? Det er noget map på hende, vi kan kigge på. Jeg tror, var det her vi var? Lad os prøve at gå herned.
Okay, ikke den vej. Skal vi gennem den der dør, eller? Det kunne så sådan noget. Alright. Lad os se. Åben dør. Øften 10, der er styr. Bitte. Kan vi komme her, ja? Det er så meget Mount Weather, det her. Fra The 100. Okay, den er låst, ikke? Lad os prøve at se. Sikkerhedsdør svært, pansring ikke brudt. The old one's dead. Er den ikke forbundet til et eller andet? Forsegning ikke brudt. Bunker der. What the crap? Hallo? Hvordan skal jeg så komme ud her? Lad os se, hvad den siger her. Ikke til, at vi overhovedet skal den vej. Jeg kan ikke helt... Jeg kunne godt tænke mig, at der var et minimap. Jeg skal lige for fuld liv her. Vi skal ikke gennem den her dør på en eller anden måde. I think so. Lad os lige se, hvad hun siger til, hvis jeg går hen til den. Kan du komme igennem her, Batman? Nej. Alright, vi skal lige finde ud af, hvad fanden vi gør nu. There. With the rest of my things. Alright. Vi har fundet noget stof, tror jeg. Eller hvad? Skal vi, er det herovre? Hvor er det, hun ser ting? Jeg synes ikke, jeg ser dem. Er mit stof? Det er lige der. There we go. Hov. You are awake. You brought me here? Quickly, you must follow. To where? To the place where you were born. Are you saying I was born here? Jeg tror, vi er en klon nu. It is easier if I show you. Jeg tror, vi er en klon. Øjeblik. Der var en... Hvordan var det der? Der var nogle ting, vi kunne lave. Var der ikke modifikationer og dragt? Bærekapacitet. Jeg tror, vi kunne få noget mere bærekapacitet. Våbentaske. Få øget størrelsen på din våbentaske. Det, den kan vi lave i hvert fald. Og den tror jeg var rigtig godt. Plus 5% forøger kapacitet af våbenpark til 10. Men hvad med ammunition? Det er ammunition, jeg gerne vil have. Er det den måske? Nej, hvad er det? Ammunitionspose til kabelkaster. Det er fint nok. Drikkepose. Skal vi også drikke? Det har jeg slet ikke gjort endnu. Okay, lad os få den her våbentaske her. Like sådan. Like so. Og lad os se der. Kan vi lave noget urter til helbredet? Kan vi lave nogle af dem her? Nå, vi skal have mere kød. Okay, så vi skal fange nogle dyr. Komplet helbredet strik. Så skal vi have en masse kød.
Alright, alright, det kan vi få nemt. Det er i hvert fald ikke nemt. Det er i hvert fald få hårdslående fælder. Det er sådan en springfælde. Okay, vi kan lave en hel masse stof jo. Modstandsdrikke. Okay. Problemet for mig er, at når der er så mange ting at tage hensyn til, så kan jeg finde ud af det. Der har vi den ammunitionspakke. Nej, ammunitionspakke til jagtbue. Kan vi lave en opgradering til den her, tror jeg? Kører til jagt. Nej, okay, det er bare pilene. Men vi kan lave en pile her, kan vi ikke? Der er ikke sådan der. Sådan der. Der, nu har vi max. Men vi kan ikke have flere mere ammunition. 20 pile løber altså rimelig hurtigt tør for at skulle til at sige. Lad os følge efter Teresa, eller hvad hun hedder. Tessa. Hvad er Tessa? Er det herinde? Jeg er klar. Mega klar. Why did you bring me here? It seemed you were dying. And to die near one's mother is sacred. Lantra fought it, of course, but get... De bliver også ved med at kalde mig den moderløs. Det kunne godt tyde på, at jeg muligvis er en klon. It's complicated. Please. Okay, vi har gættet det til at jeg er en klon. Lad mig du bare selv se det. Does my mother look like me, but with short hair? I don't see how that could be. You were not born of a woman, Aloy. The mountain is your mother. What are you talking about? Come. What is this place? The Great Chamber, where All Mother slew the Metal Devil and gave birth to you. Aloy, the Proving Massacre was just the first of many disasters. The war party we sent after the killers was ambushed and slaughtered. But what does that have to do with where I was born? My hope is... everything. This is where we found you. We heard your cries, came to look, and there you were. Just lying there? Yes. You mean I came from behind the door? Always, that is what I have believed. That you came from the womb of the mountain. A gift from All Mother herself. But others, like Lansra, feared that a darker power put you here. Not a gift, but a curse. But this isn't a goddess. Aloy! It's a door. With people behind it. My mother? Oh! Hold for identiscan. The goddess speaks. Just like the woman I saw. Error. Alpha registry corrupted. Identity cannot be confirmed. Entry denied. No. No. Aloy, All Mother spoke to you, as if she knew you. Were you not listening? It didn't recognize me. Because of corruption, the goddess's own words. Surely, if you heal this corruption, she will see you clearly. And how would I do that? You said you've had visions. Of a woman with short hair. The killers came for me. Because I look like her. But their power is overwhelming. Is there no other trail to follow? Olin. He was one of the outsiders. The night before the proving. The killer saw me through his eyes. He lives in Meridian.
so you will have to leave the sacred land. I've been an outcast all my life. Why not an exile too? Shh. There is another way. Come, and we will make it so. You said the tribe is on the brink. Fedeste film nogensinde der. After the massacre at the Proving, a great war party was. Men jeg ved ikke helt hvad vi er. Jeg er ikke sikker på at vi er en klon. Nu ved jeg ikke helt hvad vi er. Vi kunne ikke komme ind i hvert fald. Men det er som om at den database der aflæser hvem folk er, som indeholder oplysninger om hvem folk er, den er fordærvet. Det kan jo ikke rigtig gøre noget ved uden det teknisk kunde, men vi nok ikke besidder. So the killers got away. Yes. And now the only Gå nu noget stærkere! Patriarchs can agree to is Jeg er klar! Atonement and beg for all mother's mercy. Alright. So she would not want us to help ourselves. Alright. What's your plan? This. Men de må vide noget. Dem der prøvede at slå mig ihjel. Hvem er det? Helt vildt svært at se med controller. De må vide noget, dem der prøvede at slå mig ihjel. Hvorfor gik de specifikt efter mig? Den rødhårede. Alright. Det lader vi. Vi læner os bare tilbage ud i filmen. Jeg burde have lavet popcorn til den her serie. Jeg burde sidde med popcorn og bare se. It is done. Yes. I showed her. Sisters, the goddess spoke to Aloy. Told her to heal the corruption. Ha! But how is she to do that? She will have to journey beyond our sacred land. A seeker? If the goddess spoke, it must be so. You would name this thing a seeker? Sister! For once, Lansra, join with us. This will be your sin, not mine. Send her seeking, and may she never be seen again. Aloy, by the holy grace of the One Goddess, we hereby anoint you a seeker of the Nora tribe. No barrier can now stay you from your sacred task. May All Mother protect you and sustain you. Stay true. I will make ready for the hymn. Our hopes lie with you. Tirso, what's a seeker? You are. And here is your mark. In times of great need, the High Matriarchs may anoint a seeker. A worthy brave sent forth to accomplish a great purpose. No matter where that purpose might take her. Even beyond the borders of the Sacred Land? Yes. And with the right to return when you are done, or as the need arises. Have there been other seekers? There have, but they are rare, and most who set out are never heard from again. Is Rost a seeker? No, not a seeker. What are you not telling me? This is not the time, Aloy. Perhaps another day. You said the Nora sent a war party after the killers. Yes, but it was ambushed and overrun. Very few escaped alive. And most that did were wounded. Do you know where the killers went? No. But you could ask Varl, one of the braves guarding the gates of the Embrace. He survived the ambush. He would know more. So I can go anywhere at all? No restrictions? Even to forbidden places, like the tainted lands beyond All Mother's sight, or the ruins of the Metal World. I see. I should be on my way. From here, you must go to the gates of the Embrace. Speak to Varl, and he will point the way to Meridian. If any Nora tries to stand in your way, Aloy, make sure they know you are a seeker. Oh, I will. Thank you, Tirsa, for all you've done. May All Mother bless you and watch over you.
Det her, dudes, det bliver federe og federe. Jeg er super spændt på, hvor vi var i dag. Nu begynder rejsen i hvert fald. Husk, I kan vise mig, at I gerne vil se endnu mere Horizon Zero Dawn ved at smide nogle likes og en kommentar lige nedenunder. Tusind tak, fordi I med. Hvorfor snakker I hele tiden, mens jeg prøver at snakke? Nå, jeg håber helt meget, at vi ses i næste afsnit.